Hallo YouTube, og godmorgen. Det er om eftermiddagen. Ja, det er morgen for os. Ja, Og det er udenfor. nej, det er eftermiddag. Vi har hen over natten her. Ja, vi bygget videre herude i kublerummet. Og pyntet op. Og jeg ved virkelig ikke, hvor lang tid det tog for mig. Så en rød farve. Og finde ting til at kunne lave rød farve. Og alt det fucking ud, jeg skal finde. Nej, det var ret sjovt at sætte dem til det. Vi skal have lavet mini det her afsnit. Og jeg har lige været henne og stjæle en masse tak. Og Mads, hvad skal du? Skal du også have en hak? Nå. Jeg har sten til en hak hernede. Jeg var lige en træhak. Jeg var bare lige en træhak. Jeg har altså sten. Nå, nu står nok lige at kaste op, hva'? Ja, jeg spiste stensup. Kilden er jo ikke fordøjet. Ja, det er ikke så godt. Så. Har du fået lavet din hak? Ja. Godt. Jeg kan hoppe som en... Okay, vi skal lave en slags rum dernede. Så skal vi have sten med. Ressourcer, sten. Sidste gang. Den lavede du en til spil. Rasmus, der er også nogle fakta dog. Ja, dem tager jeg også med. Sidste gang, der havde vi et stort... Altså minen, den var kæmpemæssigt stor. Ja, det var den. Vi havde fundet en... Kræften, vi ser en fugl herude. Hvorfor skulle du også se en fugl? Ja. Har du sagt, at vi en fugl? Så er den fugl. Ja. Hvilken niveau er det på? 52. Okay, det er ikke så langt fra diamanten nu endnu. Kun så langt. Okay, Mads, skal vi begynde at udvide til det her rum her nu? Ja. Vi starter bare her. Laver den bare sådan lige lang. En lille smule langt, så der er plads til nogle gange. Kul. Vi er rige, Rasmus. Har du fundet diamant? Nej. Så er vi færdige. Kul. Jeg kan lige op og lave nogle skovle til jorden. Og til hvis der engang kom til vi fandt emerald. Emerald. Ja. Rigtig fandt. Smaragd. Nå, det smager rav, ja. Hvor var skål henne? Ja. Mads! Hvad skal du bruge det? Du skal lave skovle, du bruger man... Ja. Ja, men jeg skal bruge et skovl til at skovle kul ind i ovnen. Ja, det skulle jeg ikke. Nej. Jo, jeg har. Ja, men det er ligesom et sådan flyttogsovn. Jo, det er. Stor tilhænger af lokomotiver. Jeg har engang haft en samling af den. Det har jeg stadig. Mads, jeg kommer ned med en skovl til dig, og så går jeg lige ud og kigger til Rafik i træet. Du får en skovl. Nej, det skal ikke samarbejde. Hvad gjorde du? Det var ikke så smart. Skal vi se, vi skal derovre.
Det er grafikgetræet. Der er ikke nogen ægter, men bare hvis der er et træ. Massen skal bruge den på et tidspunkt. Ja. Når jeg er fra mig, til mig. Og jeg blev så heldig, at jeg kom i sådan en klub med som. Hvordan vi skal få dig presset derind, det har jeg ingen anelse om. Så nu må du bare der, Fido. Sit. Lige. Og du bliver. Bliv inde i træet, Mads. Jeg går ud. Sit. Kom nu, jeg skal bruge nogle stiklinger, og vi skal få større træet. Det vil blive nat. I seng, Mads. Du skal ikke regne med, at jeg er i seng, når du kommer hjem. Okay, nu er jeg på vej i seng. Man kan godt se, at det er Hvorfor er der glas her? Ja, det er dit værelse. Fordi jeg skal have vand. Ja! Fordi jeg skulle have noget lys ind i rummet. Jamen, det har vi da fakler til. Det er ovenlyst inde nu. Det har vi inde i kuppelrummet. Ja, men det giver ligesom ikke den samme aroma. Aurora. Også kaldt aura. Ah! Ja! Det var ikke sjovt, Mads. Du skal være med at grine. Okay, Mads. Kan vi lige presse den ind der? Ja! Okay. Ja, det er det. Det mener du! Jeg ser, er der nogle stiklinger her. Hvilket træ skal være rigtig stort. Rigtig stort flot træ. Ved du hvad, Mads? Jeg spiller engang på en server. Og på den server, ja, det er nu pointen kommer. Når det sejle kommer. Der var vi så glade for birketræ, at vi udslettede det på hele øen. Jeg er glad for det. Ja, det var det mest hjælpe. Nej, fuck! Hoppede du i lavaen? Nej. Jeg så en stilkiggens. Nej, jeg har din kø. Den står jeg med her. Jeg er en yderst dygtig træ. Nu er jeg en god lejring. Jeg vil bare blive elsket. Okay, I skal klar. I have a freaks come out. Så det der birketræet, det overlevede kun ved at først og fremmest min fatamiki, han havde været så klog og gennemtog stiklinger i kisten. Og vi forbød Jeppe at bruge mere på birketræet. Så Jo. Mads, jeg skal ud af den munden. Nej. Det kommer ind med kisten. Virkelig? Skal have noget mere mad? Hvis du fortsætter på så begynder jeg på marken. Men det bliver først i næste afsnit. Fordi tiden er gået. Nu skal vi slutte. Dum. YouTube, I må hygge jer. Signing off. Husk at subscribe.